Vi står foran Københavns Museum, hvor vi netop skal ind og se en udstilling af Paul Fischer, som der har malet ikoniske billeder i København omkring 1900 frem til 1930. I kender helt sikkert billederne. De er meget deskriptive i forhold til, hvordan København så ud på det tidspunkt. Kom, vi skal tale med Regitze, der er kurator, som har sat udstillingen op. Regitze Lindø i Vestergaard, kurator på Paul Fischer-udstillingen, ja, her på Københavns Bymuseum. Ja. Jamen altså, vi har et billede der af malerne, ikke? Jo, det er rigtigt. Og hvad er, og her, så, og du, jeg kan forstå, du, det er sådan nogle temaer, som man starter her med at lære ham at kende. Altså, udstillingen hedder jo Paul Fischer, Byen i det bedste lys. Og helt kort fortalt, så handler den om København omkring år 1900, set gennem maleren Paul Fischers øjne. Og Paul Fischer, han er rigtig god, fordi han maler København i en periode, hvor der sker en hel masse i byen. Omkring år 1900, der er voldene faldet, og København vokser i udstrækning og selvforståelse, og bliver til den her moderne metropol, der i Fischers optik ligner Paris og Wien rigtig meget. Og Paul Fischer, han maler simpelthen byen i sit bedste lys. Altså København, som når den ser allersmukkest ud. Ja. Og han maler den, så den ligner Paris. Men hvem er han? Altså, fordi det er så det, som man får at vide her i starten. Ja, og altså, man kan se billedet her af ham der. Er det et selvportræt eller hvad? Ja, det er et selvportræt. Og som man kan se, så ser han ikke sådan specielt spralsk eller kunstnerisk ud. Han ligner sådan lidt knastør embedsmand, ikke? Ja. Jeg vil også sige, at man ved ikke specielt meget om hans privatliv. Men som maler, så var han lige så pligtopfyldende og nøgteren, som han ser ud på det billede der. Han har malet hundredvis, tusindvis af malerier. Tusindvis? Ja. Det, man ligesom kender ham for, det er, at han er københavnermaleren over dem alle. Ja. Københavnermaleren, eller måske lidt mere nedsættende sagt, postkortmaleren, kalder man ham også. Og i sin tid, der var han ikke så anerkendt, vel? Der var det mest, altså de store udstillinger tog ikke imod ham, og hvordan var det? Altså, han er en lidt sjov figur, fordi han er så uleset i museums faglige sammenhænge. Altså, der er ikke rigtig nogen museer andre end os på Københavns Museum og så Øregård, der har indsamlet ham. Fordi han har været lidt ved siden af det hele. Man har set ned på ham både dengang, sidenhen, og gør det faktisk også lidt stadigvæk. Fordi han har været, altså der kan være flere grunde til det, men han har været virkelig produktiv. Og han har været... Så du mener simpelthen, at han har malet for mange billeder nærmest? Nærmest. Ja. Altså han har i hvert fald produceret så meget, og så meget det ligner hinanden. Ja. At det har man måske synes, at havde lidt karakter af samlebånds arbejde. Altså så herover der har vi så et andet billede. Altså fordi nu står vi jo foran noget, der ligner... Er det Statens Museum for Kunst, eller? Nej, det er Ny Carlsberg Glyptoteket. Det er Ny Carlsberg. Og lige præcis det her værk, det er sådan lidt atypisk, fordi det er det eneste interiørbillede, vi har med på udstillingen. Men det er bare et rigtig godt maleri, og det viser virkelig Fischer, når han er allerbedst. Det viser også, hvordan han bruger sin familie som statister i sine malerier. Vi ser hans hustru der, længst til højre. Ja. Hans far sidde på den lille bænk der med bowlerhatten på. Hans datter
Og så venner og bekendte, der står og betragter skulpturen der. Så det viser meget fint, hvordan han bruger sin familie og alle dem, han kender som statister i billederne. Det er sådan, simpelthen hans fremgangsmåde? Ja, det er meget gennemgående i dem alle sammen, faktisk. Det her det er også et eksempel på et maleri, som blev virkelig udskældt i tiden. Det var jo sådan, at Fischer, han var ikke, det var ikke sådan, at han ikke udstillede sammen med andre kunstnere. Det gjorde han på alle de store udstillinger, også på Charlottenborg og så videre. Men kritikken var ret hård ved ham. Og lige præcis det her billede, skrev man i Politikken, at det var så hæsligt, at man fik nærmest ondt i tænderne af at se på det. Nå. Så stygt var det. Okay. Så man var virkelig hård ved ham. Ja. Og det sjove er, at Krøyer malede nøjagtigt det samme motiv nogle år efter, og han blev virkelig rost for det. Ja. Og de ligner altså hinanden ret meget. Var han en del af sådan en kunstnersammenslutning? Nej. Det var han ikke? Nej, han arbejdede ligesom selv. Okay. Han var ikke en del af noget på den måde. Nå. Altså han var i starten en del af sådan bladtegnermiljøet, fordi hans egentlige gennembrud, det var i Ude og Hjemme, som var sådan et illustreret ugeblad, der var inspireret af sådan franske og europæiske nyhedsblad. Og der startede han med at tegne til, og så var der flere, der fik øjnene op for ham, at han faktisk var rigtig god til at illustrere. Og så sideløbende med det lavede han bestillingsarbejder, altså malede også. Jamen, han var ikke populær hos Parnasset, kan man sige, men han var jo virkelig populær hos det bedre borgerskab. Så han havde rigtig mange kunder til sine malerier, så han levede ret godt. Altså, han lavede de her store byscenarier, og han lavede portrætter. Altså, han var selv ud af det bedre borgerskab. Der manglede ikke noget. Hans far havde en farvehandel i Indre By, og det var en velhavende familie, der interesserede sig for kunst. Ja. Paul Fischer, han skulle egentlig have arbejdet i den der farveforretning, men han ville gerne på Kunstakademiet, og det fik han så lov til. Han bestod dog aldrig han tog aldrig afgangsprøven derfra, inden han begyndte at tegne til de her forskellige blade. Og så begyndte han så at male, og ret hurtigt fik det bedre borgerskab øjnene op for hans billeder. Og når man ser sådan lidt som det her, så er det også ret tydeligt, at han maler for dem og til dem, og han maler simpelthen dem. Ja. Det her, det er Dronning Louises Bro, og det hedder Mågerne Fodres. Og det er et rigtig godt eksempel på sådan et typisk Fischer-maleri. Hele handlingen i det, det er den her lille episode med drenge, der fodrer måger. Og det bliver så foldet ud i det her gigantiske maleri, hvor man ser et optrin af alle byens typer, simpelthen. Der er de arbejdende folk, der er de sælgende folk, der er soldaterne, der er stuepigen, som har bare arme og hvidt forklæde på, selvom det er en snevejrsdag. Og der er jordmoren, og der er slagteren, og politimanden, hun er der med tasken. Og politimanden, så det er sådan et optrin af byens typer. Ja. Ved man, om det var det noget, man gjorde fodret måger? Ja, det har man givetvis gjort, men hvorfor det skulle være sådan et stort optrin, det er ligesom, det er en undskyldning for at lave sådan et stort, fantastisk maleri. Ja. Ved man noget om, hvor lang tid sådan noget tog? Altså, det har nok taget, jeg ved faktisk ikke, nogle dage i hvert fald. Ja. Fordi hvis han maler tusinder, så er det... Jamen, altså, han har også været effektiv. Også i kraft af, at han jo brugte fotografiet rigtig meget som forlæg. Regitze, hvad er det så, vi ser her? Det er fotografier taget af Paul Fischer selv. Og man kan sige, at de er slørede, de er grynede. De ser ikke ud af meget. Altså, man kunne fotografere bedre på den her tid. Ja. De er nærmest sådan, så grynede, at det bliver helt abstrakt. Ja.
Men det sjove ved dem er egentlig, at det er Paul Fischer selv, der har taget dem. Og på det her tidspunkt i slut 1800-tallet, start 1900-tallet, der er det ikke alle, der fotograferer. Det er slet ikke så normalt. Og det, der er sjovt ved ham, det er, at han har taget tusindvis af fotografier. Ja. Og vi har et lille udvalg af dem i vores store fotosamling. Og det viser bare, at han har brugt fotografiet som et effektivt redskab til at arbejde hurtigt, til at indsamle sine motiver rundt omkring i byen. Men er det så måden, han har gjort det på? Kan man se det? Er det billeder, hvor man nærmest kan se, hvad de er, altså hvad de har udviklet sig til? Ja, altså her, der har han lige skulle have nogle forskellige vinkler af dronning Louises bro, og så har han bare knipset løs. Og hvis man lægger fotografiet oven på maleriet, så kan man se, hvor en til en nøjagtigt det er. Så han har ligesom brugt det til at lige finde perspektivet. Og så kan man se, at lygtepælen er med. Han har lige sorteret den der lidt grimme høje lygtepæl fra, så han, sådan, han klipper meget i det. Ja. De andre personer der, det kan udmærket være nogen, han har fotograferet derhjemme i sit atelier, og så ligesom klippet ind i maleriet. Så der er stor forskel på hans fotografier og hans malerier. Mm. Fotografierne, de er hurtigt indsamlede motiver, og malerierne er sådan langt, store, velkomponerede værker, men hvor han bruger alt det her, alle de her fotografier, fordi det er klart, at han stod ikke ude på gaderne og malede. Og det er også sjovt, det der, man siger med i byens bedste lys, fordi her, der ser man jo sikkert den armod, som der herskede. Ja. Ja, det er ikke... Hvor man ser det her, der virker det meget mere, hvad kan man sige, gladt. Ja, og altså han har ikke haft noget som helst blik for det sociale. Han har ikke kigget ind i baggårdene, eller han har ikke skildret ligesom hans samtidige malere, eller kollegaer, Erik Henningsen for eksempel, der malede bagsiden, skyggesiden af byen. Det har ikke interesseret Fischer. Og det har jo selvfølgelig heller ikke solgt. Borgerskabet vil gerne have gode billeder af København, af deres by, som de ønsker, den måtte være. Hvor boede han selv? Han startede med at bo inde ved Søerne på Woodruffsvej, og så flyttede han ret hurtigt til Hellerup, hvor han byggede en stor villa med atelier. Så han altså ret hurtigt fik han... Så det har gået godt for ham fra starten af nærmest? Ja. Så han tager ligesom ind til byen med fotografiapparatet, og så gennemfotograferer han, tager hjem, sidder derhjemme og maler. Ja. Og altså det sjove er jo, at hans billeder ligner lidt noget fransk impressionisme, og de er meget sådan inspireret af Frankrig og Paris. Ja, det er sådan noget Pont-Neuf eller sådan noget, ikke? Ja, lige præcis. Og han har jo slet ikke ligesom dem stået og malet derude. Han har jo komponeret det der hjemme. Hele det her rum, det hedder Broen, og det refererer både til, at mange af malerierne inde i det her rum viser dronning Louises bro. Men det handler også om sådan mere metaforisk om broen mellem byen, som den ser ud engang, og byen, som den ser ud nu. Broen mellem fotografiet, som er det her sådan lidt et medie, man ser lidt ned på, og så broen til de endelige malerier. Så det er sådan en metaforisk bro. På det tidspunkt blev du set ned på fotografiet? Ja, altså det var også den måde, han bruger det på. Det var ikke et kunstnerisk medie. Ja. Det var lidt snyd på en eller anden måde. Ja. Selvom der var mange andre, der brugte Krøyer for eksempel. Krøyer også. Okay. Der var flere, der brugte det, men det var ikke noget, man snakkede men så højt om. Men netop de der skænsmæler der, havde han ikke noget af dem at gøre over? Ikke rigtigt. Altså, han kendte vist nok Krøyer. Han har i hvert fald malet et portræt af ham. Fischer malede et portræt af Krøyer? Ja, men han var ikke, han var ikke en del af nogen sådan kunstner sammenslutning overhovedet. Men broen, dronning Louises bro, den er ligesom et af hans yndlingsmotiver, også fordi at selve broen ser så parisisk og så fransk ud.
arkitekturen, hele området omkring, ligner jo præcis Prominent. Hvad er det, der bliver solgt der? Det er bananer. Bananer? Og man det havde sgu da ikke bananer dengang. Jo, det havde man. Og de er også lidt dyre. Altså 5 for 1 krone, ikke? Okay. Det ved du, det er. Ja. Det ligner det. Ja, det ligner det helt sikkert. Og grunden til, at han har malet det, har nok også været, at de har den her knaldgule farve, som ser virkelig godt ud i det her maleri. Ja, ja. Det er også derfor, han tit maler uniformerede soldater ind med røde uniformer på, fordi det ser sindssygt godt ud i det grå. I det grå, ja, lige præcis. Og, jeg synes bare engang, jeg hørte, at bananer først kommer til sådan i 40'erne og 50'erne. Altså for andre end kongen og adlen. Nej, jeg er faktisk... Jeg er ret sikker på, at man havde det der. Det ligner det. Og det med Fischer er, at selvom han har forskønnet byen rigtig meget, så kan man være sikker på, at sådan nogle ting der, hvis han har malet dem, så var de der. Ja. Man bruger ham også for eksempel til at se, hvad farve var københavnerbænken. Hvordan så inventaret i byen egentlig ud dengang. Han er så god en kilde til de der ting i forhold til, hvordan byen så ud arkitektonisk, at der er han ret præcis. Så man vil også helt sikkert kunne regne med, at der var bananer på det tidspunkt. Altså, hvad er det her? Er det så igen, er det hans familie, tror du, eller er det... Det er højst sandsynligt hans familie, eller det kan være hans familie, der går der. Han så ud, og så tager han et billede af dem, der går der? Ja. Altså det synes, at han instruerer dem i, hvor de skal komme fra. Ja, vi har også nogle billeder, netop hvor de går hen forbi Glyptoteket og sådan noget. Så de har været med og skulle fotograferes, når han var inde i byen. Det er eksempler på Paul Fischers plakatkunst. Det, der er lidt særligt ved den her udstilling, i modsætning til andre udstillinger, der har været de senere år med Paul Fischer, det er, at vi viser også alt det andet, han har lavet. Ikke kun malerierne, også postkort og reklametegninger, og så de her plakater. Og det er i virkeligheden ret sjovt, fordi man ikke forbinder den med Paul Fischer, når man ser den. Det kunne lige så godt være Toulouse-Lautrec, der havde lavet det. Men det siger jo også noget om, at han må have været ret meget inde i, hvad der foregik rundt omkring i Europa. Så. Ja, lige præcis. Han er ret hurtig til at lave dem, og faktisk en af de tidligste, der laver både postkort og så plakater. Ja. Og det skyldes jo hovedsageligt, at teknologien er der. Nye trykketeknikker gør det pludselig muligt at masseproducere både de her helt små postkort og så de her store plakater. Og man begynder også mere og mere at lave reklamer ude i byrummet. Man opfører en række plakatsøjler og simpelthen sådan nogle kiosker, hvor der kan hænge plakater i vinduerne. Og Fischer, han øjner jo lynhurtigt en mulighed for at komme ud i byen. Når de her plakater er hængt ud i byrummet med hans signatur på, så er det jo også en måde for ham ligesom at få reklame. Fordi altså, jeg kan se det der, er det PF, ikke? Jo. Så der har han lige pludselig udviklet sådan et monogram. Ja, det er nærmest et stempel, ikke? Som er meget genkendeligt. Ja. Og de her to plakater, de er jo ret forskellige, men på hver deres måde meget tydelige Fischer-værker. Ja. Det her, det er meget sødladent, det er meget fint, det er ren idyl, det er det bedre borgerskab, der cykler afsted ude i sommeren, og så øjner de lige en meget poetisk reklame. Ja. Samtidig med, at Paul Fischer laver den her, der laver Erik Henningsen sådan en også ret kendt ølreklame for Tuborg, som er diametralt modsat, som viser den her storsvedende, trætte mand langs vejkanten, der bæller sådan en flaske øl. Og så er man stadig selv. Ja, den er blevet ikonisk. Ja, men det er et ren ikon. Den her, den er også kendt, men den er ikke blevet det samme ikon. Nej. Altså Erik Henningsen, han maler på samme tid, eller hvad? Ja, det gør han. Okay. Og han maler jo også København. Han maler jo også byens typer. Men han kigger mere ind i baggrunde. Og han maler skyggesiderne af byen. Så han er diametralt modsat af Fischer. Ja. Men er Fischer også politisk? Altså, er han,
engageret i noget som helst? Ikke rigtigt. Ikke hvad jeg ved af. Egentlig, han har på den måde måske været lidt kedelig i virkeligheden. Han har været arbejdsom og produktiv og lavet sine billeder og med stor flid arbejdet hele livet, men ikke markeret sig med sådan nogle voldsomme politiske standpunkter eller noget som helst. Ja, altså det er faktisk en bladtegning eller et maleri, der har dannet forlæg for en bladtegning i Illustreret Tidende, som var sådan en nyhedsavis simpelthen. Ja. Og selvom det er et maleri, så har det jo virkelig sådan noget fotografisk over sig. Der er bare fart på, de lige nærmest knipsede, mens de er på vej ud af sengen og styrter ud for at slukke en brand. Og der kan man også se, at selvom det er et maleri, så har han alligevel fotografiet i baghovedet, når han maler det. Det er sådan lidt snapshot-agtigt. Og det er derfor, at det gør sig så godt som sådan et nyhedsbillede i en nyhedsavis. Ja. Og derfor man har... Så det er det, man simpelthen har brugt det til? Ja. Og det var så inden man begyndte at bruge fotografier i aviser, altså sådan pressefotos. Der var det super godt at have sådan en dygtig illustrator, der bare lige kunne fange sådan noget... Gør det rimelig dramatisk, ja, lige præcis. Fordi han er jo, det kan vi jo så også se her, det samme, men han er jo, så vidt jeg kan forstå, han er fra 1860, ikke? Jo, 1860, og dør i 1934. Ja. Så han, ja, han lever lige i den her periode, hvor København virkelig ekspanderer og vækster, og hvor der sker sådan et kæmpe teknologisk fremskridt i nærmest i forhold til alting, altså lige fra transport og teknologi som kameraer og så videre. Der sker rigtig meget i hans leveår. Ja. Ja. Og hvad er det, der sker her så? Det er fyrværkeriet i Tivoli. Fyrværkeriet i Tivoli. Han har tegnet også til Illustreret Tidende, og det er bare også et eksempel på, hvordan han er god til de her nyhedsbilleder med dramatiske, eller ja, fyrværkeri. Hvordan havde han det egentlig selv med det der med at blive kaldt postkortmaler? Altså, ved man noget om hans egen? Altså, han prøvede han forgæves at komme ind på udstillinger hele tiden, eller hvordan? Eller blive anerkendt? Ikke rigtigt. Jeg tror, det var nok lidt hårdt for ham i starten, men han fandt sig også til rette, fordi han var den eneste af sin slags, kan man sige. Den eneste, der spændte så vidt og så bredt og producerede så hæftigt. Så jeg tænker, at han var ked af kritikken, og han har da også nogle gange svaret igen i forskellige aviser, når det blev for hårdt mod ham. Ingen kan tjene alle til takke, skrev han som overskrift. Ingen kan tjene alle til takke. Skrev han som overskrift på sådan et modsvar, hvor han var blevet høvlet ned. Men det har helt sikkert påvirket ham, men det har jo ikke afholdt ham for at blive ved med at male. Heldigvis. Heldigvis, kan man sige. Paul Fischer, han blev kaldt postkortmaleren, sådan lidt nedsættende. Og det var egentlig ikke fordi, at hans malerier blev trykt på postkort, som man måske kunne tro. Altså det gjorde de også. Men postkortmaleren, det har også at gøre med, at han simpelthen tegnede postkort. Som en af de første. Jeg tror, at et af hans tidligste, det er fra, 1892 eller sådan noget. Det viser bare, hvor produktiv han egentlig var, og hvor skarpt et øje han havde for det der med at komme bredt ud. De her postkort, de kostede jo ikke rigtig noget. De kostede et par øre, man kunne købe dem på hvert et gadehjørne. Så det er en meget stor kontrast til de der store dyre malerier, han også laver. Men det var simpelthen en måde at komme ud på. Og hvis man kigger her, det er sådan en reklame for et nytårskort. Altså en plakat, der reklamerer for et af hans postkort. Og det udkom i 400.000 eksemplarer. Okay. Bare sådan en lille kort. Ja, ja.
Så det har jo været voldsomme mængder. Det har mængder. Været meget stort. Ja, og det gør han jo bare ved siden af det andet. Og ligesom hans malerier, så er det de her typer og motiver fra byen. Brandfolkene, gadesælgerskerne, den cyklende københavner inde, er også et rigtig godt motiv. Folk, der står på skøjter. Der er en, der køber et glas mælk eller et glas kaffe der. Arbejdsmænd. Så der er de der typer, man kender fra byen, så motiverne er de samme som i hans malerier. Nu er vi inde i udstillingens andet rum, der hedder Pladsen, som handler om de pladser, Paul Fischer vender tilbage til igen og igen. Ja. Et af de motiver, han skildrer allermest, eller et af de steder, han kommer allermest, det er Højbro Plads. Ja. Et godt eksempel på sådan et klassisk Paul Fischer Højbro Plads billede, det er det her. Hvor vi ser de handlende, og det er i forgrunden en typisk borgerskabskvinde. Her der er det igen en bekendt, det er en balletdanser, der hedder Emilie Schmidt, som han har malet, mens hun køber blomster. Og hvis man kigger på fotografierne ved siden af, så er det jo ikke... nødvendigvis sådan det har set ud, eller dem, der har købt blomster. Her der er der sådan lidt svær kvinde i forgrunden på fotografiet. Der er sådan lidt mere rodet. Han har ryddet op. Der er pænt. Der er helt lysende, klare blomster. Der er kvinder i deres bedste søndagstøj. Og alt er idyll. Der er tre små buddrenge, der har tid til at stå og hygge sig der. Og igennem stuepigen det hvideste forklæde nogensinde. Og der er godt gang i handel bagved. Kusken kører afsted der. Og der er bare sådan, der er travlt, men på sådan en idyllisk og rar måde. Så det er virkelig sådan et farvestrålende billede. Og så har vi fiskerne dernede, som han også tit maler, ikke? Jo, det er lige i centrum af byen, det her jo. Der er fiskemarkedet, det er Gammel Strand, lige om hjørnet der, hvor han så også har malet en del værker fra. Men den her elegance og det her sådan farvestrålende og ren idyl, og sådan lidt et tåget slør hen over det hele. Og så de her brosten, hvor man lige kan ane, det har regnet. Det er altså ret dygtigt malet. Ja. Så det er virkelig et poetisk blik på København. Hende der balletdanseren, hvor ved man det fra? Det har jeg læst i hans noter. Han har sådan en, hvad hedder det... en skrapbog, hvor han har skrevet ind med alle sine malerier, hvad det er, hvem det er. Og hvad så, hvordan med hans familieliv? Fordi du siger, at han var gift og havde en datter, som vi så inden. Ja, altså han var gift af to omgange. Han havde en hustru, han blev skilt fra. Relativt udramatisk, tror jeg. Jeg har ikke rigtig fundet noget på hans person, og så bliver han gift igen og får et par døtre mere. Okay. Så det er i korte træk hans historie. Ja. Så der er ikke noget med hende, der lidt danseren der? Det er ikke, bare, hvad jeg ved af. Okay. Nå, men han var også, sådan, hvis du siger, han var sådan meget pæn. Ikke? Altså, han var ikke sådan en, der rager rundt, ligesom Van Gogh og sådan nogen i brænder. Nej, det er ikke rigtig noget, sådan, som jeg har stødt på. Men man kan sige, at den her udstillingsærne har også været ikke så meget personen bag, men mere måden byen er skildret på det her tidspunkt i hans i hans værker, og ikke så meget det biografiske. Det vi har fokuseret på, det er det topografiske, og det er også derfor, at vi har ham i vores samling. Det er fordi, han maler København, så man kan se, hvor det er henne. Hver eneste maleri, der kan du tydeligt se, hvor det er henne i byen. Så han er sådan en fantastisk god kilde til byens historie.